Han fornægter simpelthen alt, der ikke er godt. Død, lemlæstelse, ulykke, ondskab, jamen den slags eksisterer slet ikke i Ivans verdensbillede. Men hvis han fortrænger det, hvorfor bløder han så ud af øret? Det spørgsmål, det stiller vi os selv. Personligt, så tror jeg det, når det kommer for tæt på. Der er nogen, der er ved at trænge ind til ham. Ivan, han er blødt ud af øret en gang før. Det er 3 år siden. Hvad skete der der? Ja, nu kendte du ikke hans søster Katinka. Hun var en værre smatsur. Bollet med Gud og hver mand. Nå ja, jeg knæppede hende sgu selv. En gang overind for at få taget på løberen. Da hun kørte galt og døde nu, der var Ivan ved at bryde sammen, og der blødte han ud af øret, og hans sygdom den blev værre. Hvad så? Nå ja, kender jo Ivan. Fra dag efter så fløjtede han fandme lystigt igen. Men det vil sige, at man kunne slå ham helt ihjel, hvis man fik ham til at indse tingene? Ja, ja, teoretisk, ja. Giv op, Adam. Jeg har Gud på min side. Glem andre det. Nej, hun fugler det gået i stykker. Vi har lavet en pizza til Christoffer, men nu er ovnen brudt sammen. Nå, men det skal vi da ordne, Gunnar. Ja, jeg ved ikke, om jeg kan lave det. Det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Hvor gik Christoffer hen, sagde du? Han er stadig inde på kontoret, tror jeg. Der sidder en dame derinde, hun er ret ked af det. Hm? Hun hedder Sara, og hun er super lækker. Da hun så Christoffer, så begyndte hun at skrige helt vildt. Jeg prøvede at give en kaffe og alt muligt, men hun overhovedet ikke har noget. Ja, godt. Men jamen, så må vi da hellere. Nå, er du kommet på besøg igen? Har han opført sig ordentligt? Sig til mig, det der ikke er din søn. Det kan jeg i hvert fald ikke sige, for det er Christoffer, det her. Er I overhovedet blevet præsenteret for hinanden? Hvordan kan du så finde på at sidde og sige sådan noget? Hvordan kan du finde på det? Sige hvad for noget? Du sagde til mig, at han der ikke var noget galt med ham. Du sagde til mig, at han kunne have en mulig små, en bitte små regnestykker. Ah, ikke så små er de altså heller ikke. Prøv at give ham nogle plusstykker. Det må godt være svært. Adam, måske ville det være en god idé, hvis du gik ud og hentede nogle af de små kære, som Sara så godt kan lide. Ja. Jeg kommer med. Der er sult. Så, Gunnar. Så kan du godt slutte vores nye komfur til. Og så må vi se, om der er lidt mere ryggrad i det her. Hvad laver I? Jeg vil have mødt. Nej, det skal du se, Adam. Det er Gunnar rigtig skrabt sig. Det er faktisk sgu da ikke skide smart, du til at drikke dig patty stiv, men er du gravid? Ja, det er måske lidt for sent at tænke på nu, ikke? Jeg hjælper Sara med at omskrive en artikel. Nå, om hvad? Om tigerne i Østen. De har grebet helt forkert an. Prøv at sige, hvordan de skriver, der kun er 400 tilbage. Ja, ja, skønt. Men det er jo fuldstændig vanvittigt. De er jo med til at udrydde den på den måde. Ja. Ligesom når man ringer sidste omgang på et værtshus. Hvad gør man så? Ja. Hvad gør man egentlig i sådan en situation, Gunnar? Man køber sig en øl og en lille en. Gør man sgu da ikke, mand. Det gør man sgu da. Gunnar har fuldstændig ret. Vi vil simpelthen bare gøre noget ved. Hold kæft. Og igen, mand. Hold din kæft og bland dig udenom, mand. Ja, Adam, jeg synes altså, at du skal holde op med at forstyrre os, for vi har meget travlt. Der dør 5 tiger om dagen. 6. Der dør 6 tiger om dagen, idiot. Ja, ja. Vi kan i hvert fald hoppe højt til nogle tiger der. Thank you.
Adam, jeg kan lige så godt sige det med det samme. Du må hellere komme med. Hvad er der? Ja, så har vi selvfølgelig fået et nyt problem med æblerne. Men skal vi sige om 5 minutter? Ned ved træet. I morges, jeg kommer, jeg kan ikke forstå. Jeg kigger på frugt. Jeg ser den orm. Ej, det var nu ikke helt sådan, det skete. Faktisk så var det mig, der opdagede det først. Men jeg behøver ikke at få æren for det, Ivan. Krafthelvede, de bor på anden frugt. Men det er jo simpelthen for frækt, det her. Ja, Adam. Det stopper aldrig. Nå, vi må få gjort noget ved det her. Ned med den syge frugt, og så må vi sprøjte resten. Og Gunnar, kommer du lige med mig? Vi to, vi skal ordne på Nordkops himmelflugt. Bækkel Hermann, kendt blandt venner og i særdeleshed fjender som Poul Nordkap, levede et langt og rigt liv. Poul var et af de mennesker, der lærte, at for at kende Gud, skal man have sit djævlen i øjnene. Og det havde Poul Nordkap om nogen gjort. Poul lærte også, hvor nyttesløst det er at kæmpe mod det gode. For på trods af al den grusomhed, alle de skrig, og al den gråd, han var med til at fremkalde i sine unge år, så indså han, at det i sidste ende blot var et sølvmoment. Vandene blev oprørt for en stund, men det var spild af kræfter. For verden fortsatte sin gang, og det gode sejrede som altid. Og derfor kunne Poul også vende hjem til sin Gud med ro i sindet. Adam og jeg, vi sad ved hans side den torsdag, hvor han sov stille og fredeligt ind. Og hans sidste ord, det var: jeg er ikke bange. Jeg er parat. Men nu skal det hele jo ikke handle om Poul, fordi den her dag i dag, det er jo også den dag, hvor Christoffer han runder sin 9. sommer. Og inden vi løber ned i sidehuset og fylder os med kakao og boller, så synes jeg, at vi skal ære Pouls minde ved at synge hans yndlingssalme, nemlig Kaj Munchs 634. Du ved det nok, mit hjerte.
Sidder du der? Jeg troede, du var gået i seng. Vi vil godt snakke med dig. Kan vi gøre det i morgen, Adam? For det har været lang og besværlig dag for lille Christoffer her med al den opmærksomhed. Ikke også, skat? Vi vil godt snakke med dig nu. Ja? Ja, hvad så? Spurg lige på fars kontor, skat, ikke? Og tage tæt på, så vi ikke får sig. Ja, hvad er det med dig? Hvad er der galt? Hvad er det med lavkæm? Hvad nu, hvis det ikke er djævlen, der tester dig? Hvad mener du? Hvad nu, hvis det ikke er ham, der har været efter dig alle de år? Nå. Ah. Så du vil famle lidt igen, Adam. Ja, godt. Så hvis ikke det er djævlen, hvad er det så? En lille nisse, måske? Eller så lige pludselig, så er fuglene og komfuret og ormene, det er bare rent tilfældet. Er det det, du går og siger til folkene i byen nu, Adam? Er det det? Gud. Hvad bare? Gud. Ja, jeg forstår ikke, hvad du siger. Hvad nu, hvis det er Gud, der er efter dig? Og ikke djævlen? Hvorfor i alverden skulle han dog være det? Det er, fordi han hader dig, Ivan. Jeg har læst den her bog, Jobs bog. Ja. Den du også læste, ikke? Ja, den har jeg så aldrig fået læst, for den handler jo bare om en krokodille. Eller, det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. Ja, der er masser med en krokodille. Men den handler også om noget andet. Kan du huske, Gud slår Jobs kvær ihjel? Hans 7 kameler og hans 10 børn? Hvad? Han tager alt frem og gør ham spedalsk. Mener det der noget, Ivan? Jeg har jo aldrig haft en kamel. Se på mig. Se på mig, Ivan. Du ved godt, at det er Gud, der har gjort alt det her, ikke? Du er ikke Gud på din side, Ivan. Jo, jeg har. Men jeg tror ikke, skidt på noget af det her pisse her. Du skal bare vide op dit syge lille hoved, ikke? Ja, det er Gud. Djævlen har ikke brugt så meget som 2 sekunder på dig. Gud vil ikke hjælpe dig, Ivan. Han vil slå dig ihjel. Men du er bare så tykhovedet, at du ikke kan fatte det. Hvorfor gør du det her mod mig? Det er fordi jeg er ond. Og der er ikke noget, du kan gøre ved det. Det er en ildebrand på himmel. Har han Ivan kørt? Ja, det tror jeg nok. Han har glemt hans spasserbarn. Kraft helvede, den var helt frisk. Den er hver aften, vi går sulten i seng på den mave.